Hvad spiller du i den nye julekalender? Jeg spiller en dreng, der hedder Dixie, som er forældreløs og så kommer fra 2044. Ja, så Er det også der, dit hår det kommer fra? Hvad er det for en frisyr, du har? ja, jeg er blevet farvet hvidhåret. Så det Hvad er synes du om bare det? i 2044. Ej, jeg hader det. Så skal jeg spørge dig om, hvor sjovt er det at være med i sådan noget her? Jamen, det er rigtig fedt. Det er måske ikke lige så fedt at stå så tidligt op om morgenen. Men ellers så er det rigtig fedt. Det er også derfor, jeg har valgt det jo selvfølgelig. Og hvordan er handlingen så? Hvad synes du om julekalenderen, hvis du ligesom skulle give lidt en teaser til børnene, der sidder og venter til næste år? Altså, jeg synes, det er rigtig fedt, jo, fordi altså, det handler om, tidsmaskiner, man kan rejse i tiden og alt det der sådan noget. Der er scoret ret meget for Back to the Future, synes jeg, men jeg synes, det er rigtig fedt. Også, men jeg har ikke rigtig set sådan nogen dansk sådan rejse i tiden, halløj jo. Så det synes jeg er fedt. Ja, hvordan adskiller den sig fra andre julekalender, du har set? Jamen, altså her så handler den jo om noget helt nyt jo. Og så er der noget spændende i den jo. Det er jo ikke bare sådan noget kedeligt noget om jul, eller hvad man siger. Der sker jo noget spændende i den jo. Hvad skal de glæde sig til næste år? Det ved jeg faktisk ikke. Glæde sig til alt. Det bliver fedt. Glæde sig til at se mig på en ATV. Det ved jeg ikke.